Mathias og jeg er rejst over på den anden side af jorden, cirka 20.000 kilometer fra Danmark, og vi kan stort set ikke komme længere væk hjemmefra. Landet er New Zealand, og lige nu der går vi på det nordligste punkt, man kan komme med bil, og det er udgangspunkt for vores rejse. Skiltet her er et bevis på, at vi næsten ikke kan komme længere væk hjemmefra. Vi er klar til at opleve New Zealand. Vi camperer også meget derhjemme, så den frie ferieform i autocamperen passer os fint. Den helt store fordel ligger i, at vi kan stoppe, når vi vil, og det betyder næsten alt. Det kan være flot natur, en seværdighed, men også at Mathias trænger til en pause. Vi bestemmer selv farten, retningen og hvor længe vi vil være det pågældende sted. Få timers kørsel fra nordspidsen af Nordøen stopper vi på en af landets enorme sandstrande. Jeg har kørt ned på 90 Mile Beach, men den er ikke 90 mil lang, den er kun 60 mil, hvilket svarer til ca. 96 kilometer. Jeg tror faktisk, Mathias kunne bruge hele dagen på denne strand. Muslinger, sten og andet godt fra havet kan der leges med i timer. En dukkert må vi have til gode, for bølgerne er simpelthen for overvældende. Fra 90 Mile Beach fortsætter vi til Bay of Island. Stedet, hvor de indfødte maorier afgav deres suverænitet til den engelske dronning Victoria i 1840. Waitangi ligger lige i hjertet af Bay of Islands, og det er et meget, meget flot område. Det er rigtig godt til nogle gode gåture, også selvom det er lidt kuperet. Men det er jo bare et spørgsmål om vilje og måske lidt god motion. Men den her græsplæne, det er vist lige sagen. Prøv at se, Mathias. Kæmpe græsplæne. Ud og løb. Ja, kom, skal vi gå den vej? Kom. Hele området hedder Waitangi National Reserve og består af den gamle guvernørbolig, stedet hvor traktaten blev underskrevet, og et maori forsamlingshus med mange træudskæringer, der hver især fortæller sin historie. I 1940, 100 år efter traktaten blev underskrevet, byggede man verdens største krigskano. Den er 35,7 meter lang og har plads til 150 krigere. Den søsættes hvert år den 6. februar, hvor Waitangi-dagen fejres. Flere gange om dagen opviser maorierne forskellige former for dans. Blandt andet en populær og meget kraftfuld krigsdans, men også en mere iørefaldende kærlighedssang. Se, autocamperen vi kører i, den er egentlig ikke særlig stor, men der er alt det, som vi har derhjemme, bare på lidt mindre plads. Heroppe der er der sådan en lille sovekabine, og den vil man typisk bruge til 2 små børn, men vi bruger den til en masse rod og opbevaringsplads. Herinde der er der bad og toilet, og over i den anden side, der er der så køkken, hvor der sågar er mikrobølgeovn. Og herhenne, det er så vores hyggestue. Du skal ikke spise dem, vel? Og bordet her, det slår vi ned om aftenen, og så bliver det her sådan en dobbeltseng, hvor vi kan ligge og sove. Det er rigtig hyggeligt. I dag, der siler det simpelthen ned udenfor, så det her, det er en af de dage, hvor man faktisk burde at blive inde i autocamperen med en god bog, og så sidde og nyde varmen herinde og hygge sig lidt. Ja, godt nok regner det meget i dag, men det er ikke nogen hindring for Mathias og mig, for vi har bare taget noget godt regntøj på. Lige nu der er vi det sted, hvor verden begyndte. Det påstår New Zealanderne i hvert fald. Cirka midt på Nordøen ligger Rotorua, der er New Zealands mest besøgte turistområde, hvilket umiddelbart kan være svært at forstå. Det er et stort vulkansk område,
og de mange svovlholdige dampe fra kilderne får det til at lugte lidt af, ja, rådden æg. Men landskabet er anderledes og imponerende. Overalt står varme dampe ud af klipperne, og søerne koger. De mange mineraler fra undergrunden farver jorden i nærmest giftige nuancer. Fra Rotorua fortsætter vores rejse videre på Sydøen, hvor det første stop er byen Kaikoura. Jeg har fundet en rigtig hyggelig campingplads, og vejret det må siges at vise sig fra en lidt mildere side end tidligere. Campingpladsen den ligger helt ude ved kysten, og lige herude på den anden side, der skulle der være rigtig gode muligheder for at se vilde sæler. Men før vi er klar til at gå, så skal vi lige en sidste gang øve det, vi har øvet de mange kilometer, vi har kørt til det her sted. Kan du godt snakke, Mathias? Det er stille, ja. Så er vi klar. Kom. Hele den nordøstlige kyststrækning er fyldt med kolonier af vilde pelssæler. Det kan være svært at få øje på dem, fordi de falder godt i med naturen. Den bedste måde er at tage sig god tid og forsigtigt nærme sig vandet. De store dyr ser forholdsvis kluntede ud på land, men undervurderer dem ikke. De kan bevæge sig meget hurtigt over kortere afstande. Så sørg for ikke at komme mellem en sæl og vandet, eller endnu værre, mellem en mor og dens unge. På stranden neden for campingpladsen møder vi Mette og Christian, der er på rundrejse. Mette, kan du fortælle lidt om jeres tur? Hvordan har jeres tur foregået? Hvor har I været henne? Vi har startet med at rejse rundt i Australien i 2 måneder. Fra Darwin ned til Alice Springs, så rundt langs østkysten. Og så har vi været på Nordøen her i New Zealand i 3 uger, cirka. Og kom til Sydøen for 2 dage siden, og her er vi indtil den 23. december. Det lyder ikke dårligt. Nej. Er turen slut så? Nej, det er den ikke. Så tager vi til Bali og holder jul. Og så efter det tager vi op i Malaysia, Thailand og Kambodja, Laos og Vietnam. Det lyder ikke til, at Danmark trækker så meget. Ikke endnu. Nej, det. Hvordan rejser I rundt? Jamen, i øjeblikket er vi i en lille campervan, hvor vi nyder campinglivet. Og ellers så er det ellers på måde at få med busser og tog og hvad det ellers skal blive til. Og det fungerer fint? Det gør det helt sikkert. Mette, hvad er det mest positive ved New Zealand? Jeg tror, at landet i sig selv var, at det byder på så meget på så lille område. At man det ene øjeblik kører i ørken, og det næste øjeblik forbi de vildeste vandfald, og smukkeste strande og regnskov. Og at det har alt inden for sådan tilgængelige strækninger. Ja. Sammenlignet med Australien i hvert fald, ja. Hvad er det mest negative? Ved New Zealand? Ja. For mig er det nok mit tandlægebesøg. Jeg synes ikke, det er ikke rigtigt. Landet byder ikke på noget negativt som sådan, synes jeg ikke. Nej. Så der er ikke noget? Nej, det synes jeg ikke. Hvad med dig, Christian? Hvad er det mest positive? Jamen, landet i sig selv også, men også sådan, hvis man skal vælge et sted, så har det nok været Rotorua indtil videre. Med alle deres gejser og lava-agtige. Så det er simpelthen noget, som man ikke har regnet med, der egentlig var, eller noget, vi i hvert fald ikke har set før. Og det er virkelig vi var meget